i Esbjerg. I forbindelse med Møllets dag har Esbjerg Bibliotek valgt at lave en udstilling på biblioteket. Udstillingen er lavet i samarbejde med de lokale ølentusiaster, hvor formanden Jakob Sørensen har udstillet nogle af de øleffekter, han har samlet derhjemme. Endvidere så har biblioteket udstillet bøger, som det er muligt at finde på biblioteket. Danske ølentusiaster har naturligvis, som altid, velvilligt stillet materialer til rådighed.